endnu en gang, velkommen til Turnørd. Om 4 dage, 4 dage er det juleaften. For fedt, mand. Jeg elsker jul. Det er juletræ, julegaver, risselemange. Og familie og venner og hygge, det er så dejligt. Men er jeg den eneste, som savner noget hvidt hernede? Det er grønt stadigvæk over det hele. Hvor er sneen? Altså sneen, det gør jo, at man kommer i en rette julestemning. Det regner og regner og regner hele tiden. Og det, jeg må jeg indrømme, det er lidt træt af alt det regn. Så jeg har tænkt mig, denne her gang i Naturnørd, der vil jeg lige drømme mig tilbage til i sommers, hvor jeg snorklede rundt nede på Mallorca og kiggede på alle de fisk, ja, som var under vandet. Så hæng på, denne her gang i Naturnørd, der dykker vi under overfladen. Mit navn er Jonas, jeg er naturvejleder, og her kan du følge min hverdag i naturen. Hver dag forsøger jeg at blive en lille smule klogere. Ønsker du også det, så følg med her. Velkommen til Naturnørd. Yes, er I klar? Hold vejret. Nu dykker vi under overfladen. Lad os så se, hvad vi kan finde her under havets overflade. Her er i hvert fald en multe. Lige hvorfor en af multerne det er, det skal jeg ikke lige kunne sige. Har vi en anden flotte ind der. Det er altid spændende at være under havets overflade. Selvom jeg må indrømme, at jeg er ikke super stærk i de her fisk, så der må jeg rigtig gerne hjælpe mig med nogle arter, eller nogle artsnavne. Kommer der en her med en sort haleplet. Det er vist en af dem, som jeg har fået vide, hedder noget med Sargos. Men jeg er ikke selv specialist i det her, må jeg indrømme. Dem der var der rigtig mange af dem der med den lille sort plet der. Der er flere multer. Og her har vi nogle. Det er vist dem, man kalder havbrasen, tror jeg. Flere multer. Dem var der bare sindssygt mange af. Man kom helt tæt på dem. De er fantastisk fisk. Det er dem, man kalder Nordens bonefisk. De skulle være vildt fede at fejde på en stang. Altså at fange på fiskestang. De skulle være mega stærke. Men vildt sjov at svømme rundt med dem hernede. Nå ja. Ja, der var lige en rigtig flot musling. En Venus musling, som jeg lige skulle have med hjem. I lommen med den. Og så kommer der mange fisk tæt på nu her, fordi der snyder jeg en lille smule. Jeg smider lige en lille smule brød. Franskbrød ud i vandet. Og det lukker altså fiskene til helt vildt. Der er alle mulige forskellige her. Igen, kom gerne med navn, for jeg kender ikke alle de fisk her. Og de var over det hele, og man blev altså nogle gange lige bidt i fingrene, fordi de troede ens fingre, det lige var et stykke brød. De var helt op at køre. Men flotte var det i hvert fald. Og jeg gad godt ligge der lige nu, i sådan noget lækker varm vand, i stedet for at være i det regnefulde Danmark. Nå, sommeren kommer igen til Danmark. Den skal nok komme. Ej, hvor er det fedt at være under vandet. Det er så fedt. Her har vi en mulle af en slags. De har de her skægstiber. De går roder ned i bunden. De finder alle mulige smådyr i kæde. Det skulle vist være en mulle. Ikke mulde, men en mulle af en slags. Meget fint. Har vi for en her? Jeg synes, jeg vil ikke fra mig. Der kom lige en af de der, som jeg er ret sikker på, var en havbrasen. Eller guldbrasen, det skal jeg ikke kunne sige, men i hvert fald en brasen af en slags. Nu kommer der en stor stime småfisk lige imod mig. Og de kommer til at være hele vejen rundt om mig. Og så lige pludselig ser man ind imellem, der er der nogle rovfisk. Dem ser I her lige om lidt. Se, der er de. Havbars. Der var lige en multe. Vi kommer lidt til havbarserne igen. Se der. De er jo også hjemme i Danmark, ligesom multe er. Havbars. Rigtig en rovfisk. Men der er også rigeligt med mad her til den, må man sige. Og jeg skulle lige give tommel op. Nå, vi kigger videre. I ser bare en brøkdel af alt det, jeg fik optaget nede. Der var så mange klip, jeg fik. Jeg elskede at suge rundt og filme under vand. Der var lige en flot multe igen her. Og en af dem her, som vist sidder ned med Sargos.
tror jeg nok. Så er vi oven over vandet igen. I fik lige en tur ned under vandet på Mallorca i sommer. Fantastisk, det der med at komme under vandet. Det er en helt anden verden, der er dernede. Jeg synes, det er så fedt. Jeg må indrømme, som jeg også lige nævnte, jeg kender altså ikke alle de fiskarter, som jeg så dernede. Det gjorde jeg ikke. Så I må rigtig gerne lige hjælpe mig lidt. Hvad for nogle fisk så jeg, ud over dem, som jeg har nævnt? Og så skal jeg sige, hvis I synes, optagelsen ikke var i 4K og allerbedste opløsning, det er bare optaget med en iPhone, som jeg svømmede rundt med under vandet. Utroligt, at den telefon ikke kunne holde til det, men det kunne den. Men jeg vil bare sige nu, kan I have en rigtig, rigtig, rigtig god juleaften og juledag, og så ses vi lige inden det bliver nytår. Men tak fordi I kiggede med i Naturnørd endnu en gang, og vi ses snart igen. Hej!